Kære gæster, vi er en samling af forskellige mennesker, der alle har en tilknytning til Aarhus Universitet. Og eftersom AU er indbegrebet af læring, så vil jeg gerne starte ud med en simpel håndsoprækning. Jeg har et opklarende spørgsmål til jer. Hvor mange af jer, der er her i dag, har nogensinde fået et job ved hjælp af jeres netværk? Det vil sige, at I har fået et job også på baggrund af, at I lige kendte nogen, som kendte nogen. Og hold det op. Mange tak. Jeg kan godt se, at det faktisk burde være jeres netværk, jeg fik mig, hvis det faktisk er så effektivt. Dengang jeg gik i gymnasiet, der var ordet netværk et udtryk for, om der var wifi. Netværk, det betød, om jeg kunne komme på internettet og være online. Men så snart jeg satte foden her på universitetet i introugen, der ændrede det sig til at være ensbetydende med, om jeg kunne få et job. Jeg hedder Maja Schøen, og jeg færdiggør min kandidat i biologi her til vinter. Jeg vil gerne give jer et indblik i de tanker, som studerende har ved at stå her på kanten til at være færdiguddannet, og dermed også på kanten til at skulle ud og have et voksenjob. Siden introen for 5 år siden, der har netværk fået mange betydninger for mig. Snakken om fagligt netværk, den blev heldigvis lagt på hylden i et par år, og de netværk, vi i stedet snakkede om, det var bestøvningsnetværker, hvor blomster og bier interagerer. Det var metaboliske netværker, der ikke konstant igangsætter nye kemiske reaktioner inde i hver enkelt af vores celler. Og ligesom alle andre netværk, så er de netværk, vi støder på i biologien, en samling af komplekse objekter, der indbyrdes er forbundet. En netværksanalyse kan derfor omhandle blomster og bier, fly og deres landingspladser, pengestrømme i økonomiske systemer, eller måske smitteopsporing ved sygdomsspredning. Netværksanalyserne de bygger alle sammen på den samme teori og de samme statistiske metoder. Så når man lærer metodekompetencer, f.eks. inden for statistikken, ja, så er det noget, der er universelt og er så gældende i langt flere emner, end man måske umiddelbart kan forestille sig. Det er min opfattelse, at vi er rigtig mange nyudklækkede bachelor og kandidater, der i bund og grund ikke er klar over vores egne kompetencer. Vi betvivler, om den statistik, vi har lært, overhovedet er god nok. Og er jeg så god til skriftlig formidling og engelsk tale, som jeg selv går og tror? Alle dem, jeg læser med, de kan jo præcis det samme som dem til højre for mig. Efterhånden, som semestrene gik på biologistudiet, der blev jeg også stille og roligt klar over, at jeg højst sandsynligt var ved at uddanne mig selv til arbejdsløshed. Ledighedsprocenten, selv et år efter på arbejdsmarkedet, den er uhyggeligt stabilt omkring de 25% for AU-dimittenter fra biologi. Det er en kendsgerning, der har fyldt meget for mig, og nok for meget for nogen. Jeg kan derfor ikke udtrykke nok, hvor vigtigt det er, at kvaliteten i vores uddannelser, de er i top. Det kan måske gå an, at os, der snart er færdige, at vi betvivler os selv og vores akademiske kompetencer, fordi der har været mangel på kompetenceafklaring i løbet af studierne. Men aftagerne på arbejdsmarkedet, de bør vide, at vores uddannelser er, i sin essens er kompetencegivende nok. Og som I hørte de andre talere lige før, så er vi altså fremtiden, og det skal vi sørge for at tale op, så alle andre også er klar over det. Vi er ikke eksperter, men grundstenene for at kunne blive det, de er på plads. En uddannelse fra AU er og bør være et kvalitetsstempel i sig selv. En uddannelse er et kørekort til arbejdslivet. Det er en metafor, jeg har hørt mange gange. Og der er en god grund til sammenligningen mellem et kørekort og en uddannelse. Det er nyt. Det er lærerigt. Alle de voksne har det. Og så er det selvfølgelig også en trøst at vide, at det altså lige tager lidt tid, før man egentlig er god til det, man har lært. Sammenligningen er god. Men jeg er nok bare i tvivl om det er det bedste billede på at have en uddannelse. Det ville nemlig indikere, at vi har fået efterprøvet vores kundskaber i den virkelige verden med en guide ved vores side. Det har vi ikke.
Vi kender til alt det teoretiske om, hvordan en bil fungerer. Men at tage kørekort, det kræver altså meget mere end til teoretiske bag spejlshuller og lige manøvrerækkefølgen i parallelparkering. Der er farlige højresving, der er fuld stop, spontane afkørsler til venstre, og ruten, den skal beregnes om, hver gang man kører forkert. For at uddannelser kan fungere som kørekort, så kræver det, at universitetet viser os flere forskellige ruter at navigere imellem. Det kræver, at de studerende ved, hvordan deres nyerhvervede kompetencer sættes i spil i forskellige sammenhænge. Og det kræver, at sammenhængene de går på tværs af forskellige fagligheder. Vi har brug for at blive introduceret til, hvad der er på den anden side af de gule mure. Jeg står her på kanten til arbejdsmarkedet, og jeg ved, at det komplekse netværk af veje og muligheder er uendeligt. Men i øjeblikket, der ser jeg vejen mod ledighed som en stor afkørsel for mange uddannelser. Vi må bare erkende, at folk uden for de gule mure skal være mindst lige så klar over vores kompetencer, som AU-dimittenter repræsenterer. Måske det skal komme gennem kørelektioner til de studerende, eller måske gennem bedre synliggørelse af vores kompetencer, både indad og udadtil. Derfor håber jeg, at I vil være med til at værne om og styrke det faglige netværk, som AU har gjort jer en del af. Og jeg håber, at I med jeres voksenjob og gode køreerfaring vil hjælpe andre kompetente dimittenter på rette vej. Det har været en ære at snakke for Anja, så mange tak for jeres opmærksomhed. Thank you.